Højhus. Rødovre. Bor i højhus. Så længe det var. Styrter lortet. Ude i Rødovre. Yeah, kan I mærke det blæser i 2610? Kom så, den er til alle jer, der bor på 12, på 13, på 14 i Rødovre. Jeg frygter altid blæsevejr, for jeg bor på 12. sal i Rødovre. Så bliver vi evakueret, hvis huset vælter som klodser. Der er storm på vej, den vælter mig. En vindstykke 12 hiver til af mig her. Ikke nys, jeg er seriøs, for muren revner, det gør mig nervøs, yeah. Som ulven kommer stormen med luft i sine lunger. Jeg sidder her på 12. og om lidt går huset under. For de bygget det er ler og bogen lokker Anne Fjer. Og nu sidder fede aktionærer i AAB og ler. For når stormen kommer susende, hvor taget af højhusene, at skolerne og hallen, der er ikke plads til gallen og en falden mand for Rødovre sidder her i sin gamle lort og snart rammer jorden. For jeg bor på 12. sal i Rødovre. Så bliver vi evakueret, hvis huset vælter som klodser. Der er storm på vej, den vælter